Hej, her er vi igen. Hvis I har set vores ticket med Minecraft, så kender I jer sikkert. Okay, I tager lige en ordform. Hvad? I skal gætte, hvad ham der hedder. I slutningen siger vi, hvad vi hinanden hedder. Så I skal enten gætte, hvad det er, vi hedder. Jeg fik lige el i min fod. Ham Det er faktisk der, ret vi nemt. siger det første bogstav. H og R. Så finder I nok ud af det. Ja. Okay, Hvis vi jeg siger har det set nu. vores ticket, så er I sikkert vundet. Bare skriv den i kommentaren. No. Ej, hvis jeg, så siger vi det ikke. Så siger vi det ikke. Men jeg tror ikke, der er så mange. Okay, vi siger det nu. Hvad siger vi? Google vi ej. Det skal være en konkurrence. Fuck! Bare ikke med præmier. Okay, Men hvis man vinder, så ved man bare, at man er pisse sej. ja, så er man... Altså, Fordi man har set vores video. Vi Og det er laver helt klart det nogle bedste. konkurrencer. Og dem, der ser vores video, hvis I svarer rigtigt på spørgsmålene, når vi starter i vores channel, så starter I med at være noobs, ikke? Så laver vi nogle spørgsmål, og hvis I svarer rigtigt på spørgsmålene, er I ikke noobs mere på vores channel. Så Yes. glæder jeg til det. Ja. At I ikke er Nu kommer den magiske tommelfinger og slukker for alt. Du. Så er vi her igen. Du. Så er vi her igen. Det er helt Du. Så er vi her igen. Nå, pisse sjovt, ikke? Det var mega sjovt. Hvad fanden skal vi lave nu? Skal det vi lave... Vi kan spille på spaden derovre. Ja, læg spaden. Ellers skal vi bare se YouTube på iPad'en, når vi er færdige med den her video. Nå, hvad skal vi mere tale om? Altså, vi kan jo lave sådan en hjemmeside, hvor der er spørgsmål hver måned. Altså, mindst 5 spørgsmål hver måned. Og den, der vinder, ved bare, at han er sej. Og hvis I svarer rigtigt på alle 5 spørgsmål hver gang, Ja. så er I superstjerner. Mega stjerner, og så kommer I op og stå på en af de øverste rækker, efter hvem der er på. Men Og så har I et login og sådan noget. Og det... der kan måske gå... Ups. Puh, Okay. Henny boy. Se, Der ligger en gris. Og ups, jeg kom til at sige dit kælenavn. Men... I ved i hvert fald, kælenavn det er Henny Boy. Henny boy, og mit kælenavn er... Riller. Riller så. Ja, nej, jeg kan ikke finde det. Nå, det var det. Ej, fuck, vi skal ikke allerede i gang. Vi skal ryste nøjer i videoen. Skal jeg have den okay, så tag computeren. Men hvad er der galt med jer, Thomas? Hvor er det der? Han siger, at han ikke gider. Ja, hvor er det der? Det er da en chance, der står. Nej, Jeg tror det der. tingene. Ja, men hvor er den der magic ting der? Altså der, hvor der var den der trylledrik. Eller har jeg på mig? Ja, men hvor var rummet? Magic cake. Er det ost? Magic cake. Og min lillebror spiller Minecraft nu, og hans ven er lige gået, fordi han Han var en røv. Og græs. Hardcore. Okay. Det hedder hede for hele. Ja, jeg ved at græs pisse der er så mange enchanting til. Oh, fuck. Hvem gider Må se vi godt sådan en lukke video her? computeren igen? Nej, det skal Thomas. Okay. Jeg siger det lige til Thomas. Nej. Video. Nej. Nej. Thomas. Thomas, du må gerne låne computeren nu. Okay, Så kom. ikke lige nu. Det her publikum, det kan vi sikkert fra. Men hvis vi ikke gør, så håber vi, at I ikke vil give os dislike for det. Hold dig nu ind for helvede. Altså, Fuck. okay. Sådan, så er vi her igen. Det var Men alt, som vi vi ses. havde. Hej. Hej. Hej.